Sker der, dreng? Fedt. Sker der? Lad mig gå i stress, prøv at se dig. Tjek lidt. Kom nu. Tjek det kamera. Ja, tag jeg godt det kamera. Tag billedet. Video. Ja, det er en buto. Kald dem, Benny Mac. Kom nu. Sker der? Tredje bus. Det var ikke, han sagde busset. Han sagde så kom nu. Hvis dreng, glæder jeg til at se noget teater? Ja, vi glæder os. Helt klart. Tag godt det kamera. Tag billedet. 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 Lazım çekilir. Bunlar yapmışlar. Skal interviewe dig. Sker der? Det kunne jeg. Hvad er din forventning til det teaterstykke, vi skal se nu? Jeg tror, det bliver godt. Du har fået mad, så du er ikke sulten. Jeg er ikke sulten. Bliver det godt? Ja, jeg tror, det bliver godt. Okay, hvad, har du hørt noget om det, eller hvad? Det handler om perker. Det er også indvandrer. Det handler om perker. Det handler om perker, så jeg tror, det bliver godt. Perker fra blokken. Hvad siger du, Ali? Jeg tror, det bliver sindssygt varmt. Hvad siger du, Tobias? Ja, jeg tror også, det bliver sygt varmt. Det er meget meget sige. Hvad tror du om? Jeg synes, det bliver kedeligt. Jeg har lært dig mig med. Jamen, F han prøver at skrue nogle piger, men han prøver at fortælle dem, at han er pædagogmedhjælper. Og han prøver at skrue dem, men desværre så går det ikke, som det skal, som det bliver om. Fandme godt, det går lige livet der. Hvad så, Ahmed? Ikke så meget. Vi har lige set det første stykke. Ja. Det var sgu meget spændende. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var meget spændende. Det var meget god. Ja. Det var lidt anderledes, ikke? Er det noget, I er vant til det her? Der var meget, du ved, det der komedie, forstår du? Ja. Det vi så for 5 år siden, det var bare sådan noget... Nej, der var ikke... Ja. Det var meget. Der var komedie, men det var også... Men jeg kan da klar over også, at færdig er begyndt med grin. Jeg synes, det var rigtig god. Jeg har lyst til at se mange gange. Ja, men der kommer andet stykke igen. Ja, andet stykke kommer. Altså et andet nyt teaterstykke, ikke? Så vi taler efter det. Altså, undskyld, Bobber, jeg har ikke engang hørt ringklokken. Så han kommer ind, han begynder at holde tale. Jeg skal hjælpe min mor med at handle ind, gøre rent, jeg ved ikke hvad. Jeg tænker bare, hvordan fuck skal jeg få ham til at dø, forstår du? Slap af, en griner, hvor der Stig over de toiletter, må du se. Du ser dørene over. Se den under toilet. Se den under toilet. No. Hvad synes du om stykket? Jeg synes, det var rigtig fedt, mand. Især stykke nummer 2 med de der perker. Fordi det var rigtig grineren med ham der. Hedder han? Nej, det hedder han. Vicky, ja. Det var rigtig grineren, han var på. Og vi kunne lige forestille os, hvordan det var sådan. Det var rigtig grineren. Hvad synes du om budskabet i teaterstykket? Fik du fat i budskabet? Ja, jeg tror, jeg fik fat i det. Altså, Ja. det var noget med, at man skulle ikke bedømme personer på deres udseende. Ja. Man skulle lære dem at kende, og ja. Ja. Fedt nok. Cool. Hvad synes du, Ali? Det var sindssygt godt, man. Også budskabet? Ja, totalt godt. Godt for de unge, man. Godt for de unge. Ja, også vi tror, at teater det er sådan noget, der er sådan noget stort, sådan noget der er vigtigt, eller ligesom, du ved, kærlighed, Romeo og Julie og sådan noget, ikke? Lidt for mere privilegerede mennesker. Ja, præcis og sådan noget der. Men i dag, ikke, så er det ligesom om, vi har set os selv. Ja. Du ved, vi har set os sådan som Jeg kan se unge. os i skuespillerne. Ja, præcis. Tak for det, Ali. Ses, dreng. Hvad sker der? Is høj mafia, is høj mafia.